muslimer, kvindelige muslimer, der bærer tørklæde af religiøse overslag, de vil overtræde straffeloven. Fuldstændig. De skal ud. Du ligner som ham. Du ligner som ham. Men hende Du her, ligner som ham. Hun har aldrig lært at tale dansk, og det er det klasseeksemplet på den type tabere, som vi skal have ud af Danmark. Islam er den dummeste og tåbeligste religion i verden. Og jeg mener, at det du siger, jeg kender ikke dig, jeg skal heller ikke lære dig at kende, men Lige det måde. du Hvad er mest værd? Den her bog eller en hundelort? Det er selvfølgelig en hundelort. Jeg kan også prøve at skyde den til dig. Så må man forvente, at man får det lige tilbage i jeg hovedet. taler ikke om starter, så må dig, man jeg gerne taler forvente, om man det, får der det. kommer ud af munden Og det på dig. gider jeg simpelthen ikke finde mig. Nej, men Fordi når man jeg sidder ønsker ikke og gør at deltage i det her. sådan, så gå din vej. Snoop Dogg.